folkens. Her er Ravn her, og velkommen tilbage til Euro Truck Simulator 2. Nå. Glædelig 6. december. Hold da ferie, vi er allerede i december. Jeg synes lige, året startede. Shit. Man. Oj. Nå, anyways. Jeg tænkte, vi skal jo næsten have en ny lastbil, end vi kører i Spanien. Og jeg tænker også, at den måske lige skal male sådan en lidt juletemaet til sidder. Vi var nået til Porto, og kører så ned og finder værkstedet, og det er så tilfældigvis et man-værksted. Så måske skal vi have en man-van. Eller en van-dame. Nej, van-man. Eller en man-van, ja. Whatever. Den vi sidst havde, det hed en TGX Euro 6. Så inden så skal vi køre med en GN'er. Se, hvad vi kan få den ud af den. Eller også skal vi køre med en GM'er. Eller en GX'er. Det er også meget fedt i den farve der, faktisk. Eller vi skal køre med en GX'er. Det har jeg sagt. Er der to GX'er? Ja. Hvad er forskellen på den GX så? Det er sådan nogle stock offerings. Kunne det være sjovt at prøve at køre i sådan en lille... sådan en lille fælder? Tja, lad os prøve det. Why the heck not? Altså, hvis vi så smider sådan noget som det der på, så hedder... Nå, det er... GM'eren, så får den lidt højde på. GX'eren, så får den lidt mere højde på. Jeg har stadig en brix at sove på, selvom den er lavtaget. Forresten, så spillet lige opdateret til... 1,49. Jeg lige kunne se, at der er et nyt system for damage. Sådan lige var, jeg har ikke læst den på opdateringen. Jeg så det lige. Jeg skulle reparere den anden lastbil. Så nu er der både damage og wear. Du kan tydeligvis godt reparere et damage part, men wear gør, at du er nødt til at skifte den på et tidspunkt. Sådan rimelig hardcore. men også refreshing. Nå. Skal vi holde en chassis? Ja, hvorfor ikke? Motorstørrelse skal vi nøjes med 330 heste. Skal vi opgradere til 400? Ja, lad os opgradere til 400. Skal vi ikke have en med retarder? Godt kun 6.000 mere. Vi har faktisk en del ingeniører. Jeg ved lige, men... ikke... Den der næsten ikke forskel. Den der mere. Der er altså lidt rødt indsendt på. Det er meget dyre. Nå. Jeg starter alligevel. Nogle gange må man jo betale, forstår de. Jamen, de har noget julepønt på den her... Der er i hvert fald en lille snemand. Der er også noget nordlys. Snefnuk. Iskæv. Godt, hvad man skulle gå med... Der er noget mere decideret julehaløjse her på den her...
Prøv at overveje, at man køber også en lastbil med, med julepynt på. Det passer kun ind med en, måske to måneder i året, november og december måned. En trucker julemand. Interesting. Eller nogle julekugler. Tja. Merry Xmas. Lige præcis. Det skal vi ikke have. Så skærer vi noget af julemandens hoved væk. Det gider vi. Hvorfor kan vi ikke fjerne det der? Kan få horn i siden? Nej, på taget. Skal gå med plastic sensor. It resets the pain. Hvad er det der sensor nu? Så det bare... så har vi elektronisk igen. Sådan lidt hammerhaj. En lille bitte hammerhajs hoved. Right. Lad os tage det. Det er fint. Hvad er det der? Der er lige lidt Rudolf på. Det vil vi godt lide. Den tager vi på. Vi kan begge dele. Nice. Så vi kan godt, køre med de store lumen. Og hvad skal vi have? En Michelin, mand. Der er to. Ja, why not? De der horn, der, de sidder bare bagved. Det kan vi også. Sådan der. Det ser faktisk ikke helt dumt. Det kan jeg godt lide. Så den kan vi skifte til et kamera. Og skærm. Så vi kan komme igennem mig-bomben og sådan. Ja, lad os det. Det ser ikke dumt ud. Plastik, det er begyndt der. Mat. Glossy. Hvad er det, vi skifter? Så lidt
hårdt sagt måske sådan lidt kluntet ud. Ja. Jeg led. Oh yeah. Front bumper. Sjovt, der er ikke nogen grill til foran på den her. Altså sådan metallic rør. Hvad kalder man det? Fint nok lige med sådan en kant på, så lige at beskytte lange. Store tank, ikke? Så kan vi godt smide den her på. Eller hvad? Hvor går den på hen? Jeg kan ikke se den. Jeg betaler for den, må jeg ikke se den. Og den kommer på herovre, måske. Ja. Den kommer på herovre. Og det er fordi, der er trinnet op til, man kan servicere slangerne og sådan noget. Ja, okay, selvfølgelig. Painted. Skal vi have nogle runner tires på? Bare lige for at vide, ser meget godt ud. Sådan til det mørke. Ja, og skal vi have runner deck på herovre? Vi egentlig bag på. Vi skal have led painted. Hvorfor så ikke står main? Det er måske til nummerpladen. Det er det nok. Den er ikke helt ringe. Se her en gang. Hvis jeg nu tager intet. Kører rød. Og så tager vi den der. Det er chrome. Nej, ikke den chrome i hvert fald. Det der kunne man godt. Den der. Okay. Så lad os lave den. Den er egentlig ned. De der spike der. Også hvid. Ja, det er mere, der ser mystisk ud i hvid. Så vi kan lave noget eller lignende herovre. Det er den mail, vi er rød. Rød. Så er der den der. Den er forsvandt. Det gør den nok også nu. Den mail, vi er også rød. Så er det spikies. Det var videre. Sådan. Har vi overset nogle knap, der ser ud? Det tror jeg. Den der. Det er okay. Det er okay, det kan vi godt lide. Den der trinnet måske. Der er kun den at vælge imellem. Den har noget jolepant. Den der, den havde vi styr på. Den der. Er der ikke nogen grund til, fordi han GPS i den der, formoder jeg. Er der noget juletematiseret ret? Nej. Jeg ved ikke, gør noget ved det. Jeg har lige rigtig synes om de der retter. Jeg ved ikke lige, hvad der er med dem. Jeg synes, det er sådan en lille smule. Jeg ved ikke, om det er, fordi man er vant til at se ret til sådan her ud. Du har alle dine knapper til speed control, og fandt du, hvad der
Så Wonderbound er jo næsten et juletræ. Lad os lige se, om vi har... Ja, der faktisk. Hvad er det? Det kan jeg ikke se, hvad det ligner. Game of Thrones. Rolling Stones. Wow. Det er sådan, kan helt væk. Det er så dumt. Bare en almindelig air freshener. Var det juletræ, måske? Jeg synes, jeg husker, der var et juletræ engang. On the sixth day of Christmas, my true love gave to me six geese a-laying. Angry Bird, I still ignore spiller Angry Birding. Four calling birds, three French hens, two loves, and a partridge in a pear tree. On the seventh day of Christmas, my true love gave to me seven swans a-singing, six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two loves, and a partridge in a pear tree. Det står faktisk i sådan helt vildt naturligt nogle steder, der gør det. Ja, måske. Godt være et sted. Så lad os lige se, om vi kan finde... Det er julemanden der, måske. Nej. Christmas man. Det var det. Efter... Angry Birds. Kan jeg bare søge på Xmas, måske? Robot Santa. Santa Girl. For Futurama. Sure. You have a good young mug. Can we have noget på... Her kameraet her, men hvor viser den... hvor viser den billedet? Det er det. Et sidekamera. Ja, sidespejl. Okay. Gælder det også det sæde, jeg sidder på? Vi gør det. Sexy. Sexy, I don't know it. Yep. Xmas presents. Godt her. Juletræet godt. Se, det vil jeg hellere have. Står juletræet der. Kan vi skifte den der? Står i baggrunden, så det er bare Mrs. Raven, der lige vil med at lave sådan en snack. Lad os gå med en almindelig Santa derovre. Det er julet. Det er jul, det er cool, det er noget, man hygger sig bedst. Sådan. Lad os sige confirm. Og purchase. Yes. Ja, Porto er fin. Nej.
Den kan godt lidt. Nå. Jeg tænker egentlig, at det var det for den her video. Så tager vi den første køretur i næste. Jeg håber, jeg fik designet en fed lastbil, som I synes om. Og hvis I synes om den og videoen, så smid en tommelfinger op ad. Og vis jer support. De har... am I the asshole here? Alle de her ting. Så smid endelig et link i chatten, eller hop på Discorden, jeg vil vælge mine flasker. Smid et link i Discord-kanalen. Den skulle meget gerne være linket nedenunder. Hvis linket til Discord-kanalen ikke virker, så sig endelig til, fordi så skal jeg jo lige rette det til. Men sidste gang, jeg tænkte, det virker. Og det håber jeg stadig kan gøre. Hvis I er nye her, så overvej at abonnere. Og det sidste, jeg vil, det er bare at ønske jer en rigtig god dag. Have fun gaming. Bye.